beskæftigede, når vi kommer til primuskernen. Ja, så er det bare så så godt nyt til dig. Jeg registrerer. Grev Vortec. Hey, Vortec! Du sidder der vist fast. Lad mig give dig et skub. Sur? Måske bare en smule. Nå, hvor skal jeg starte? Jeg kan samle elementerne igen. Det er ikke et mildere dag. Det slutter ikke her. Du har ret, Vortec. Men det der er... I kan sove, når I bliver gamle. Kom ind! Okay, jeg skal binde den revne sammen i en fin lille sløjfe, så den høje, sure råbefrans ikke kan komme ud. Og I skal stå lige der. Godt. Stå stille. Hold dem her. Kan vi hjælpe med noget? Du kan jo prøve at råbe. Men der er stor risiko for, at jeg ikke kan komme væk, hvis det virker. Er du klar, Expo? En tid til at være. Hold så nu ret meget med folk. Der. Sidste beregning er gennemført. Uploader nu. Batman, Gandalf, Graffiti-tøs. Pej mod Grev Vortec med de enheder, Dr. Gaia. Det var det her, du ville have, Vortec. Perfektion. Det perfekte fængsel. I klarede det. Grev Vortec er blevet fjernet fra vores virkelighed. Nu er det et andet virkelighedsproblem. Godt. Fanget i al evighed med kun sig selv som selskab. En passende skæbne for så sygt et sind. Hvad med doktoren? Er han okay? Ja, jeg har været her i årevis. Hvad ventede du på? Bare rolig. Han er straks tilbage. Lige straks. Lige straks skal du se. Lige straks. Funny story, I forgot how much of a big fat mess you are. I've been busy doing science, it's been tons of fun so far. Everything clean, nothing on fire, all by myself, finally. Things change when they don't replace your core. It feels
should go. There's something happening that will make you wish you'd stayed. There's a party with a real cake. Yes, it's real, a cake I made.